Halløj, gamers. I dag der skal vi skaffe mere XP, så jeg kommer tættere på level 100. Mange 15 levels, det får jeg nok ikke i dag. Men altså, vi er nærmere ofte lige så stille. Og så tror jeg også, at i dag, hvis vi klarer nok i de her quests, så tror jeg faktisk, vi kan få de her. Hvor er de her? Dem her. Den der kan man få. De andre dem kan vi overhovedet ikke nå. Ej, det er okay, der skal man have ret mange. Jeg synes bare, at nogen på Twitter havde fået den her. Jeg ved ikke hvorfor. Det går, det var en fejl. Men den der burde vi kunne få i dag, som... Ja, den er jeg ikke så hype på. Altså, den ser dum ud. Jeg kan få til at bruge den enkelt gang, og så det er det. Ja. Men det vi skal, det er, at vi skal... Shockwave Wildlife. Hvis vi bare kaste shockwave på et dyr. Med en shockwave nade eller en bue. Så skal vi sætte ild til nogle structures. Og så er det den her... Legendary, som der er sådan 5 stages af. Jeg går fra, at det var 2500 hver gang, hvor man skal gøre damage med primal våben. Og jeg har læst på Twitter, at de har nerfet primal shotgunen. Ikke at jeg brugte den i forvejen, men det er det vist gjort, og så har de buffet den der junk launcher der en lille smule på bygninger. Og det er det, der er den her spændende ting at sære. Ellers, så lad os bare komme i gang. Så jeg kan godt være, at jeg kommer til at rocke lidt med en primal rifle i dag. Det gør du alligevel. Nej, men jeg foretrækker alligevel skaren som regel, men det kan godt være, nu når man skal. Gør du virkelig det? Ja, skaren over. Ja, det gør jeg. Jeg har fundet en primal bow. Nu skal jeg bare have... Hvad hedder sådan en? En gaskan. Jeg har fundet shockwaves. Oh. Dem kaster jeg lige. Jeg skal lige se, hvor meget den gør på bygninger nu. Den er 140. Det er ikke meget mere, end den gjorde før da. Hvad giver den nu? Jeg kan ikke finde ud af regne nu, Fie. Det må... nej. Ja, det kunne jeg da høre før også. 75, tror jeg. 75. Jeg ville sgu skidt efter, men jeg tror, det er en AI. Eller hvad? Jo. Men okay. Ja! Yeah. Skal du hjælpe, Muffy? Nej. Den kan bare ikke ramme, den der. fucking makeshift. Så den skader 75 nu med bygninger, så... Ja, det er ikke meget... Det er ikke en kæmpe upgrade. Nej. Men hvor meget liv har en trævæg? Har den ikke 150? 140. Så den gør 2 shot sådan en, men stadig ikke. Var det det, du ikke kunne regne ud for? Men det finder mig 140, og så ramte den 75, så skulle 65, så kunne jeg lige tænke, kunne jeg ikke lige regne ud af en eller anden grund. Det kunne jeg godt, men så når man sådan skal, når der er pres på, så går ting galt nu. Skal lige sige, at jeg fik 12 med musik i, på handelsskolen. Det er min mundtlige eksamen. Det skal lige sige, at min matematiklærer, han fik mig til at tage en test for talblindhed i folkeskolen, så... Ja, okay. Så you win. Og hvad? Han havde slet ikke en chance med det. Nej. Kønne, dræber du virkelig den? Den teleporterede hen mod mig. Der ligger... Jeg tror, der ligger to minis her. Og jeg skulle da have shockwave den der raptor. Kæft, jeg er en idiot. Du idiot. I'm stupid. But it is not the first time in your lifetime. Ej, det er det ikke. 1 million YT. Oh my god. Kan jeg godt lide. Er han en AI? Nej, han blev 17. Jeg tror det stod YT. Det var 17. Stærkt. Talblind. Jeg var sikker på, at det stod YT. Det var ikke engang en joke. Jeg fik nogle mechanical parts. Åh, der er et dyr. Han døde. No mind. Kom igen. Han kan lege kylling med manden her mere. Kylling. Der er en flopper der. Kom indenfor. Og jeg skal lige sende et dyr. Kan du sende et dyr? Han rammer fandme godt, ham der. Altså han... Det var virkelig, virkelig godt. Okay, så nu skal jeg tæmme et dyr. Skal jeg jo til at... Det er jo sådan en dum klog. Men jeg synes, du skulle give dig selv en challenge, faktisk. Ja. Jeg skal ikke spille med den her frem. Og klare dine challenges... hvor vi stadig vinder. Ah, det kunne være en god challenge. Det kan jeg godt se. Jeg tror, jeg vil kalde dig Ole Gunnar og bananflue fra nu af. Why? Fordi du er en bananflue. Lever jeg kun en dag? Jeg ikke, det er døgnflue. Stærkt. Ja, jeg lander. Nej, der er en, der lander. Ved du hvad? 50-50 er du en, Uffi? Åh nej, Uffi. Jo. Jeg hoppede op.
Jeg hoppede op på den der, og så var der kraftet med en, der var land der. Og så fandt jeg støvsugeren, og så skød jeg mig selv. Ah, hvad lavede? Det. Okay, så det kunne den ikke. Super. Som om en lastbil kan vælge sådan. Den kan den plejer, der kan vælge alt den der. Ja, men det var også bare sådan, det giver ikke mening. Og selvom den bare, det er bare en magnet. Det er rigtigt. Mate, er I sød? Yep. Jeg ved ikke hvorfor, det er rent nok, altså taxaer, når man er i taxa, så bliver man bare, altså læset tre gange så meget som i alle andre biler. Jeg ved ikke hvorfor. Ja. Yeah. Altså det giver mening. Du kan sidde ude i den der åbne vogn der, og ikke blive ramt lige så meget. Han rammer sig også rigtig godt, ham der. Så er der bare en kano eller andet. Kano? Det er fordi, det er kanoferie. Ah. Oh, super. Jeg glemte, hvorfor hoppede den ikke? Bam, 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 bam igen. Dårlig hopper. Om hvad er de fighter derovre? Wap. Ba-ba-du, ba-ba-du. Jeg tager lige en primal shotgun her. Den er lige før, jeg synes. Eller bedre, kan jeg spille med SMG. Og så jønger han mig kill, den bitch! Ja, velkommen til min verden. Jamen altså. Jeg skal bare ned på en kalupe. Var det ikke primal? Never mind. Hallo? Hallo? Ah, er det sådan en igen? Wait, folk. Jank. De skal jo flikke her den, så må jeg have lige samle den op. Ja tak. Nå ja, du skal jo primal. Ja, yeah, men selvom det er, det er, man kan sige, det er... Der er partisys på alligevel, så det gør ikke så meget, men... Fordi jeg bare en gamer med den der. Jamen det er det, jeg tænkte. Åh, oh, hvad skal du have så? Har du en primer rifle? Jeg har Maxius. jeg henter lige en primer rifle herovre. Blev du skamet der egentlig? Jamen jeg troede, du havde taget en primer rifle. Jeg troede, den var brugt over. Nej, nej. Nå, kom en lille smule skamet alligevel, føler jeg mig. Jeg sidder fast. Hyg dig! Okay. Ah, sådan der. Han er cracked. Han er meget cracked. Yep, primary rifle damage. Primary rifle damage. Han har en bedre primary rifle. Nej, det, jo det havde han. Wait, den smed den ikke. Okay, så den har også lige ignited 5 bygninger. Ej, det, det var en daily challenge, nevermind. Okay, jeg skal gøre det 5 mere. Den, jeg ramte ikke. Åbenbart. Er det vores, eller er det? Jeg ved sgu ikke. Det kan godt være, det behøver at være venners. Åbenbart ikke. Ja, den ramte jeg vist nærmest kyllingen, den fløj. Åh. Oh. Lad den bare være, tænker jeg. Jamen, de er så gerne, de vil fight os. Hvorfor er det folk så gerne vil fight, når vi prøver at lade dem være? Folk, de har ikke nogen, ja. Dem, ja. Lad os lige, nu bliver vi lige bandet, nu svinger vi lige med pickaxen her. Så bliver vi bandet. Nej, okay, det er nok ikke mere nu. Det gider nok ikke. Det er, han har ramt, den ene er fuld crack. Nej, han er også crack. Ja. Nice. Ham der, det er ham, der crack den sidste. Oh. Har du fået den? Ja. Det er en crack, der sidder oppe i træ. Den ved ikke, jeg er her. Cracket den anden også. Han kan heller ikke lide mig med. Knocket. Nice. Jeg kom bare lidt ned. Jeg brænder ham. Og hvad vil du så gøre? Så hopper jeg ned. Okay. Der kan jeg også godt brænde den bog. Du får ikke noget at bygge med træ lige nu. Jeg tænker, han tog 10 damage der. Han kan... Jeg synes, jeg tjener ham her. Wait, hvor er du egentlig? Åh nej, Nufi! Synd nok, du er blevet stille. Hvad har du også? Godt lavet nu, Fie. Så står der bare stille. Ej, det er da... Det er da uheldigt.
Men man kan sige, det kan være det, fordi at nu han crashed, så blev det mere skuffet af den grund, og det var derfor, vi vandt. Eller jeg vandt. Ja, sådan kønner! Det er det var fordi du crashede, at jeg vandt, fordi så blev du det blev mere skuffet af, at du crashede. Det var ikke skuffet nok. Nej, det er det. Så tænkte jeg hiver lige crashet. Ja, og så Billfighter ham, og den sidste sådan, jeg gik sådan og prøvede at lege lidt, men jeg prøvede at brænde ham. Og så det blev sådan, wait, du har ikke sagt noget i noget tid, og så kigger jeg ned, og du bare står sådan crabwalker. Men jeg var, holdt jeg mig i live? Altså, du var stadig inde i gamet, dengang jeg vandt. Ja, du var ikke, han første dig ikke. Altså, jeg tror han opdagede måske, at du, jeg ved ikke, så hoppede han ned for at ville første, og så døde han af fall. Han døde af fall, jeg ved ikke, om det var fordi, han ville første. Nå, okay, jeg skulle til at sige, fik jeg egentlig sidste kill, så? Det er også, at han bare blev ned, for der er ikke så mange match, men det ved jeg så heller ikke. Ja, jeg ved ikke. Vi kan godt sige, vi siger, at han ville ned for første dig, så det var på grund af, så det var faktisk dig, der fik winnet. Jeg fik ikke, snakke nogen dyr. Det er ikke jeg skulle have tame dyr, det fik jeg heller ikke gjort. Jeg søgte 7 tests. Kan du huske dengang, det var en challenge, så skulle man søge 7 tests i Risky Reels eller i Salty, og så var det bare hele serveren og landet der. Nu er det bare at søge 7 tests, og lige meget hvor. Det er dejligt. Ej, hvis vi har fået 1 damage mere nu, for så har vi været elites. Hvad? Så har vi været elites. Vi har, Har vi været elites? Ja, været elite. Vi har, hvorfor havde vi været i elite? Fordi, jeg tror, der er federe sted i England. Wow. Wow. Jeg lige forstod den. Jeg tænkte bare, det var dig, der er dum, at ikke forstod, hvad jeg sådan med 13-37, at det var en ting. Så er det mig, der er stup. Skal du åbne den? Wait, der er nogen, der har fået den der kønnekiste derovre med en guld RPG. Nice. Kønnekiste derovre. Et HP! Et HP! Serious! Serious, mate! Han er ikke ham der. Han er super. Det virker jo også. Det var godt, han ved ikke ham der. Jeg har... Jeg ved ikke, hvordan jeg har gjort det. Jeg har flippet min stær. Du så smil, var det? Nice, kønne. Du er bare en bedre spiller. Hvorfor er det en medkit? Hvordan fanden roterer jeg stærs? Det ved ikke, hvordan det gør. Wow, så er jeg lige droppet der mats, og så skyder du en RPG efter mig. Ja. Okay. Okay, så. Oh. Okay, så kommer jeg. Wait. Joink. Ja, men jeg, altså, det er også fortjent, når jeg bruger 12 skud på ham en gang. Jeg ved ikke, hvordan jeg... Okay, jeg behøver ikke at finde en nade. Fint. Jeg dræber ham. Det gør du ikke. Jeg tæmmer ham. Har du tæmmet ham? Ja, nu. Sådan der. Jeg troede, når den første blev aggressiv, troede jeg ikke. Nej. Måske godt. Jeg ved ikke, hvordan den fungerer helt præcis. Men din raptor er dum. Hallo? Den kønne, han løb den forkerte vej. Nå. Og han står bare og drejer rundt. Prøv at kigge på kortet. Ja, han er flyvende. Hvad? Han prøver, i stedet for at løbe uden om bygningen, prøver han at smadre sig igennem. Nu kommer han. Sådan der. Han prøver at smadre sig igennem bygningen. Det er fandme ind for herværk. Herværk? Herværk, han er lige ved mandsjovinistisk. Ja. Også dameværk, det er også okay. Ja, jeg kan også se, min raptor gør måske ikke så meget. Han er faktisk lidt belastet. Ja, lidt. Jeg har flere minis. Glemmer lidt, du måske leve hele tiden. Kom, raptor, du kan godt. Ja, din raptor, den er vist lidt gone. Åh, nej! Han er Ole Gunner. Will I see you again? Det er godt. Det er så dejligt, den lige cutter ud. Det er så fantastisk. Du kan bare lige høre starten. Ja. Det var det eneste, der opfanger. Ja. Zoe. Jeg kravler ind. Wait, er det? Ja. Hvordan fanden de kom væk? Det ved jeg ikke. Ramt den ene. Den ene er nok. Den ene er nok. Nice. I speak this now. Hvor er han ud der? Jeg kan meget gerne stænge mig hende der. Ja, jeg blev også stunket lidt før, synes jeg. Ja, godt. Åh, han er stadig skjort. Ja, okay, jeg ramte nice. Til 9 på det andet skud, det var så nok. Jeg prøver bare tilbage her. Ramte den en, nok en.
Jeg kan ikke komme op her. Jeg kan ikke komme op. Okay. Ikke crash igen nu, vel? Nej, nej. Godt nok. Jeg tror faktisk, at han mistede mere. Ja, han hoppede bare ned med en boks. Han har taget lidt zone damage. Okay, hvordan? Jeg kan bare ikke se en skid dernede. Nej. Har du ikke match? Jo, jo. Okay. Er han nede? Han tog 17 fall damage. Nej, kom igen. What the fuck? Hvad så? Ja, den der med at søge chest, den har væk 12 tollet skide godt talt. Hvad er det ikke toller? Det er så træls. Men nu skal jeg til gengæld heal 300 damage til opponents med The Recycler. Kæften, det er en sjov challenge, den kan jeg godt lide. Lad os halve test. Ha? Wait, what? Ha? Det der game, der talte test. Jeg åbnede, kisser igen. What? Han har skrællet ham op øverst. Nice. Han døde ham op øverst. Hvordan fik du det? Du ramte. Det er bedre, end jeg gør. Jamen. Jamen, det ligner bare den det ligner bare, at du skulle have haft det, ikke? Ja. Når hun er i tvivl. Wait. Hvad er det der? Hvad fanden? Fucking sneaky bitch. Fik du ham? Ja. Der gjorde du. Ja, ja. Backet. Let's go. Jeg ramte mig selv, men det var uff. Kid on keys. Der var damage. Der var damage. Der må han tage lidt i svinget. Ja, jeg kan ikke løbe fra min anden. Nej, det kan du ikke. Det forstår simpelthen ikke noget. Nej. Altså, du har også kvindeskin på, kan man sige. Ej, det er mænd, der ikke kan multitask. Never mind. Men altså, kvindehavet, det kan vi da godt gå ind på. Jamen, det er fordi, jeg spiller så meget med Billy, og hun er sådan, at kvinder skal være i køkkenet. Der hører de til. Og sådan hun er meget traditionspræget. Jamen, det er det. Og når man sådan, så sidder det der jo bare. Jeg hopper lige op og tager det store skjold med det. Ja, ja. Vi er også lige på kanten. Ja, så det er fint. Ramte den ene. Oh! Nice. Han er nok. Ja. Han er skrællet, eller han er slidt om det. Han er stadig i skjold. Ja, jeg rammer ham 125, det døde han ikke af. Kom igen. Hans våben er stadigvæk. Hans våben er sandt. Er der ikke nogen fugenkorn i dag? Jo, der er nogle fugenkorn. Jo, der er fugenkorn. Fuldkorn. Der er fuldkorn herover. Masser af fuldkorn. Det er, når korn det er fuldt, fordi det er for meget drik, så bliver det sådan der. Så det er faktisk rent nok, at det er fuldkorn. 75 død, ikke? Ja, han er skrællet for skjold. For helvede. Det er bare også. Leve. Ja, men jeg prøver. Jeg har ham. Bare nice. Rolig. Holy shit. Det er to af jer i hold. Der er sådan en rigtig spiller. Med en shotgun. Og det har jeg ikke. En shotgun har man da. Livet. Er der ikke nogen shotgun? Hvorfor ikke? Nej, jeg trykkede det. Nå jo, det kan han nok gjort. Her. Nanna, hør mig. Han er vild. Det er primal damage det her nu, okay. Det er meget bedre. Der er 1 okay. Måske 2. Han er død. Nej. Jeg skal skubbe dem. Der var en shotgun. Wow. Jeg tror måske det der er gået galt, det er at jeg har glemt at jeg skulle åbne kisterne, og så har jeg bare smadret dem alle sammen. Okay, hvor fanden er det en kist? Kist? Er det den her, der siger sådan? Der er en kiste her. Okay, jeg kunne ikke forstå det. Okay, det er nok mig, der har glemt at åbne dem. Det er big point. Jeg kunne upgrade en blå pump til en lilla for 145, altså kunne jeg købe en lilla pump af hende til 95. Jamen, det kunne være, at du havde måske noget sentimental value på en af dem. Nej, ikke rigtigt. Nå. Så er det en dårlig af, så er det jo skidt for en. Yep. Ja, nej, jeg havde måske været lidt lækkert her. 101 på ham dernede. Ja, skud ham lige i bolden. Ham den ene, han også gør. 100 på den ene. Så var ham, der var low før, han har fået healet imellem sådan der. Jeg sidder lige inde i en bygning og prøver at se, om jeg kan få okay. Et snipe på en med den her. Ej, ja. Smadrer den lige.
75 ja. Op, eller 45 op. Åh, oh, han er hvid, ham der. Jeg går op. Knocker han. Det er den damage, jeg skulle bruge. Nej, han er oppe. Ved du hvad, Nubi? Vi sender mig ind. Jeg ramte ikke mig selv, what? Du er bare en bedre spiller. Så mange flere tager bunden i pusken. Ja, muligvis. Muligvis. Her er vi jagtet. Ja, så bliver jeg skudt. Ja, det er også fedt. Ja, det er jo lidt det. Jeg har ingen idé om, hvad der skal nu. Ja, men det bliver skudt. Jeg har ikke flere matcher. Og nu er vi. Og der er det, jeg har fået den bedste og nok også nemmeste challenge. I hvert fald, når vi er teammates. Jeg skal simpelthen revive en teammate. Du skal have party assist på for at klare det i hvert fald. Jeg kills med rare, det blå, er det ikke? Jo, 3 kills med blå eller lilla eller gulvur. Ved du hvad jeg ville ønske? Man Nej. Kunne, den der støvsuger der, man kunne suge sådan dementor af ens teammate. Så hvis det ikke er nok, så kan man sådan suge deres. Ja, ja. Suge deres energi og få et skud. Skal man tage en patronus besværgelse og sådan noget? Altså, nej. Det er de der gamle, de der store, de der shield, man kunne kaste. Nå, hvad hedder de? Nej. Ørkflashes, hvad mener? Nej, de der shieldbobler. Nå, true. Det er faktisk lige præcis, hvad sådan patronus der er. Ja, det er ikke engang løgn. Først var det ligner ikke en hjort, men det er så også kun Harrys, der ligner en hjort. Hvad er det nu for en af de der, der er sådan, det er Ravenclaw, der er de der brainy nogen, ikke? Jo, tror jeg. Det er dem eller Hoff? Ja. Jo, det var mig, det var Ravenclaw. Ja, for jeg blev Hufflepuff. Okay. Kan jeg huske. Fucking vaskebjørn. Ja, jeg kan huske, at det blev den, som ikke var nørderen. Ja, det er en grævling. Jeg kan huske, hvad det er. Det er det. Det kan det også godt være. Ping, big pump. En normal geast. Wow, det var vi dårlige. Ja, det var vi faktisk. Makeshift revolver, you can suck my dick. Det kan alle de der makeshift våben ind. Okay, gang. Nok den ene. Sorry. Jeg nåede lige at cracker min. Let's go. Team work. Jeg fik alle to. Jeg fik da lige to til min challenge der, tror jeg. Ja, yeah, det går det bedst. Det er bedst. Det er bedre. Det er også nogle ja, kom så, Raptor! Nej, de løber bare ind i væggen og ikke smadrer. Ja! De spiser ham! Oh. Han er strongly occupied. Du kan tage medkit med. Super. Jeg hører godt beam, jeg tænker, han skår til de andre. Jeg er ikke egen mand. Okay. Ja, der var jeg fucked. Ah, for lov til at købe med jer. Kom, bitch. Var det en guld? Nej. Nå. Oh, fuck. Jeg er du ud nu? Godt. Jeg fik ham, men jeg kom til at ramme hende der Tess, hun løb ind foran. Så det er hende, der er sur nu? Ja. Du er på cover. Min endelige elsker. Nu laver den det der igen, hvor den skifter mellem day og night. Day and night. Nå, nu stopper den. Hvor vil du gerne dø igen, ikke? Ej, herude foran, så. Jamen, jeg skal finde ud af, hvor jeg gerne vil dø igen. Nå, okay. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg bygger op, som jeg gør her. Okay, vi ses. Er du helt derovre nu? Okay. Ej, nu så døde du bare dårligt. Det kommer til at klippe, sådan så alle ligner en rigtig boss. Nej, bare roligt. Jeg skal nok vise, at jeg døde til hende der. Det er selvfølgelig, jeg havde 1 HP. Han rammer 3 gange blå, men Pille mig røven, pille mig røven. Ja, jeg er i gang. Move her. Nej. Stationær. Thank you. Jeg overvejer at slå hende, og så bare leave game. Det er ligesom i Minecraft, hvor man lige slår en zombie pig med op på sin SMP, og så bare logger ud, ja. Dark sick. Den er lige der. I see it. Den er lige... Det var ikke... Fuck off, Firefly! Ja, så lyver du bare på mig. Hvad er det for noget? No, wait. Hvad er første ham? Ups. Ej, det var toxic, det der. Jeg vidste ikke lige.
Upsi dupsi luftballon. Wait, more there. Nice. Fuck off. Ramte den ene, nok ramte den ene. Masser liv. Jeg har 1 HP. Ej, så er der en fucking fuck der. Fucking fuck. Du havde det at se. Altså, det var heldigt, det ikke var en boom. Ja, jeg havde så sad de der på hygge og sådan der. Det er sgu meget fint, det er ikke så galt. Han hoppede ned. Ja, yeah, no. Det var ikke engang. Fucking maniac. Der er 2. Oh! Big 170. Han er bare floppers, så er det sådan lidt. Ej, nogle kants. Nu. Ellers gode damage, du får givet. Det gør jeg. Ej, jeg håber, de bliver holdt. Så sidder de der, og så chokker de ned for. Ej, de har selvfølgelig en chokker boost, sikkert til at komme op igen. Ej, der synes jeg, det er fortjent bedre.